Ida, hvordan holder du jul? Jamen altså normalt så samler vi jo både min bonusmor og min mor og alle mine søskende. Og så holder vi jul sammen, men i år der rejser vi faktisk afsted, min kæreste og jeg og min søster og min lille søn til Mauritius. Så vi holder jul under de varme og himmelstrøg i år. Har du prøvet det før, at holde jul i de varme lande? En enkelt gang, men så tog vi afsted hele familien, så det her det er sådan lidt mere, nu tager vi den lille mini-version af familien, og det vi kommer til at savne de andre, men så må vi jo skype lidt, kan man heldigvis gøre. Hvordan har du tænkt dig at holde juleaften på Mauritius? Jeg aner det ikke, men det må være noget med en palme og et eller andet, noget juledekoration under palmen. Jeg tror godt, jeg tror vi skal nok finde en løsning på det.